Det virker ikke spormærkeligt, det her. Nej. Ja, vi har Julie til at livestream det også. Hvad skal der nu? Vi skal hen og overraske Kitty. Hun har fødselsdag. Det er også noget, man gør til en pæf, åbenbart. Holder fødselsdag. Ja! Nu. Ja. Tillykke. Tillykke med fødselsdag, Kitty. Nej, jeg har ikke klæret vel. Nå, okay, det er godt. Vi skal da fejre os. Kommer I alt på stedet. Fedt. Jeg synes, det er vigtigt, at man fejrer det. Ja da! I dag er Kittys fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og sviner hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Kitty længe leve må sine ønsker opfylde på med dejlig chokolade og kager til. Tillykke med fødselsdagen! Det er fandme den mest mandige fødselsdag, jeg har sagt, jeg nu siger.